Helvede. For ham, ikke også? Jo. Går han jo både til spring, og han går til dressur. Ja. Så det får jeg jo ikke andre steder. Nej, man kan sige, at hesten trives sig. Det kan man jo se. Men altså, jeg kunne godt flytte min egen, så vil jeg ikke komme op til en halvdel. Nej. Hej, har du tabt noget? Hvad nu? Det gør det igen med det der. Jamen, du skal tage benene frem. Du må ikke tage dem tilbage. Okay, prøv at se her. Nu filmer jeg dig. Det gør jeg så ikke alligevel. Ja. Det kan jeg godt. Fint stoppet, men ham op, så han kan se, hvad Camilla. Ja, det er fint nok. Så pause bare. Nu sætter jeg lige spring. Okay. Og så snak der. Her var du fin, Nuki. Hej, Nuki. Så rider du en rundt der. Du skal ikke ride ned til springene. Du rider bare rundt der, og så ned den anden side. Der er ikke nogen grund til at ride ned til springene. Det gør jo så alligevel. Kom du lige på film, Camilla? Det er fordi, du skal være efter den. Jamen, så skal du bare træne den. Så skal man blive ved jo. Så lige pludselig, så kommer den. Så må du blive ved. Så må du være efter hende, Senja.